til ens urin, og det kan vandes ud. Der er noget lovkrav for det, man må ikke vande ud direkte. Det skal stå en periode og kan man sige, lagre eller sætte sig, men det kan i princippet vandes ud med det samme. Og så afføring, den beholder man tørt, man må ikke komme vand på den. Med det samme, så bliver den blandet op, eller bliver dækket til med noget jord, man drysser noget jord over, og så nogle blade, eller noget savsmuld, eller et eller andet tørt plantemateriale. Og så på den måde, så kommer den næste portion og bliver dækket til. Og så kan man bagefter lave en separat kompostdynge til det. Det må ikke komme ud på det, hvor der er grøntsager. Men man laver en speciel kompost af det, holder det meget isoleret og separat, og så på et tidspunkt, når det er omsat, så jeg kan græde ud blandt blomster, som man ikke bruger direkte. Så vi dyrker blomster med det, og blomsterne, de kan så dels bruges til blomster, og så toppen af blomster, de går så over i de rigtige kompostdynger, på den måde så har man et kredsløb. Så gør jeg det på, det er sådan, så kan man styre det. Jeg tror, vi skal til at... Ja. Træng til at gå udenfor, gør vi ikke? Jo. Så vi går over, og vi kan mødes over i min have. Jeg følger over min have. Det er have nummer 4. Og jeg ser, hvor meget tid vi får til at gå derovre. Så. Og vi kommer tilbage her til? Jeg tror, vi kommer lige tilbage til her til jer. Så vi kan lade